Jeg hedder Morten Bay Nielsen, og jeg er ledende overlæge i kirurgisk afdeling. Jeg har været ansat her på Nykøbing Falster sygehus siden 1. februar, og jeg er rigtig glad for at være her. Patienterne, vi behandler hernede, er almindelige kirurgiske patienter med enten akutte tilstande eller patienter, vi behandler for Brock-sygdom eller galstensygdom. En del vikarer fra de store hospitaler i København, og de siger alle sammen helt enstemmende, at der er fantastisk rart at være hernede. Folk er utrolig søde og rare, og der er meget stor grad af hjælpsomhed imellem personale med henblik på at få behandlet patienterne på en god måde. En af de ting, vi har mulighed for at tilbyde, det er, hvis du er interesseret i at komme herned, at hjælpe dig med at tilrettelægge din videreuddannelse på en måde, som både vi og du har glæde af. Og hvis du er interesseret, er du meget velkommen til at ringe til mig eller mail til mig, så kan jeg vende tilbage.